Hvad kan sådan en UFC-kamp indbringe af penge? Hvor jeg er lige nu, så kan jeg vel nappe omkring 1 million per kamp. Alting er til forhandling i UFC. Det er den kontrakt, jeg er på lige nu. Men den kan ændre sig meget, meget hurtigt. Det der er med UFC, det handler om at gå all in. Det handler om at gøre sit bedste. Når jeg stopper med det her, så er det ikke nødvendigvis, fordi jeg skal sidde med en tyk, fed bankbog. Gør jeg det, som Conor McGregor har gjort, det ville da være fint. Men det er ikke nødvendigvis det, der er målet. Det handler om her nu, det er at vinde.